Nu er jeg her i JR Central Towers i Nagoya, Japan. Og lad os lige prøve at se, der er faktisk meget godt udsigt her. Det er meget sjovt. Men vi kan også lige prøve at dreje her. Helt derude i det fjerne, der kan man faktisk se Nagoya Castle. Det er sådan set bare lige en hilsen fra Japan, jeg vil stikke af igen. Vi ses.